Altså, hvad er det lige, der går galt for matematiklærer? Tror de, vi synes, det er sjovt at gange brøker i fritiden? Det eneste gode ved at have matematik for er at jeg tit laver det sammen med Shadi. Og du ved, Shadi har den her rimelig nice storbror, ikke? CRISPR. Desværre lægger han aldrig mærke til sådan en dum lille 6. klasse som mig. Det er som om brunetter virker lidt mere modne. Avoid skin contact. Helt ærligt, det kunne det altså godt til at skrive, så man kunne læse det. På trods af mit spritnye hår, hvem lægger så stadig ikke mærke til mig? Og så er det, jeg kan mærke, at jeg har drukket næsten 100 liter te. Jeg skal faktisk tisse sygt meget. Men i hvert fald ikke, mens han sidder der og kan høre det hele. Har du egentlig lagt mærke til, hvor lang tid en time føles, når man skal tisse? Endelig gik han. Aldrig har en pige fået lov for at komme ud på et toilet. Jeg skal bare have handskerne af, og så er det, jeg lægger mærke til den. Så viset er klamret sygt til, og nu kan jeg bare ikke holde mig længere. Og hvem tror du så det er, der midt i det hele har glemt at låse døren? Ja. Og hvad tror du ikke lige, han tænker, da han får øje på mine brune hænder? Jeg håber virkelig ikke, han kan genkende mig, når jeg ikke er brunette.